Sup folks, velkommen tilbage til Grønbæk Gaming og noget mere GTA Online 5 gameplay. Det er faktisk lidt stykke tid siden jeg spillede det, og jeg beklager, fordi jeg havde sådan set glemt at optage kampen til at starte med. Så der er på et tidspunkt i gameplayet, hvor jeg vil stå helt stille, seriøst bare stå og lave ingenting. Så det kan godt være, det bliver lidt kedeligt at kigge på, og det beklager jeg. Men det er fejlen af at lade mig optage det gameplay. Sådan en idiot jeg er. Nå. Men som du kan se her på titlen, så hedder, eller som du kan se hvad titlen hedder, så er det skal du i gymnasiet. For jeg står jo i den her heldige situation, at jeg slutter gymnasiet i år. Done. 3 år i helvede. Slut. Og jeg kan godt være sådan, I nu tænker, 3 år det skulle ikke så meget. Men der er jo det der med, at du må ikke have alt for meget fravær. Du skal få gode karakterer, for det står på eksamensbevis, som skal få dig ind. Du skal vælge de rigtige fag. Du skal finde en taktik for at læse dine lektier og lave dine lektier og sådan noget. Og jeg er sådan set et STX dropout. Jeg gik på STX først, som er det almindelige gymnasium, hvorefter droppede ud halvvejs ind i 2. G til fordel for at gå på HX og starte helt forfra. Så jeg har faktisk lidt erfaring på den konto, kan man sige. Og jeg har et par tips og tricks, der måske kan hjælpe jer. Hvis der altså er nogen af jer, der er færdig med folkeskolen og tænker, åh, jeg skal i gymnasiet. Eller sådan noget lignende. Eller måske tager 10. og tænker, åh, nu vil jeg sgu snart gerne være færdig. Jeg ved ikke, om jeg henvender mig til den aldersgruppe 100% endnu. Det kan være, når I bliver ældre, I stadig kigger med, forhåbentlig. Så kan det være, at I tænker, nå ja, det kan jeg sgu da godt bruge. Ja. Men det er jo, jeg synes faktisk, det er lidt svært at begynde på det. Fordi jeg mener, mange af jer er meget unge, og har måske ikke derfor nødvendigvis brug for tips og tricks til gymnasiet. Men jeg vil gerne kunne give ud af mine erfaringer af livet, fordi jeg har som udgangspunkt levet lidt længere tid end mange af mine seere. Og derfor tænker jeg på, om jeg skulle lave nogle livserfaringsvideoer, hvis man kan kalde dem det. Og det behøver jo selvfølgelig ikke kun at være omkring uddannelse, skole eller hvad det er. Det kan være hvad som helst. Det kan være, har du problemer i skolen med en bølle, hvordan takler man det? Er du nørden? Hvordan kommer du ind i en social rang? Hvordan får du hende pigen, du står og kigger på? Er hun overhovedet det værre? Altså, har du problemer med vennerne? Der måske behandler sig, eller behandler dig skidt, eller et eller andet, og tænker, hvad skal du så gøre? Måske det er min eneste ven. Jeg har haft lidt oplevelser med det sådan her og der, og det vil jeg selvfølgelig gerne kunne dele ud af. Så derfor vil jeg starte sådan så småt her med at spørge jer. Har I nogle deciderede spørgsmål, I gerne vil have svar på? Så vil jeg måske være i stand til at hjælpe jer der. Det kan måske godt være, at jeg måske ikke er i stand til at give det bedste svar. Men måske det er nemmere at diskutere det med en forholdsvis fremmed, der måske har et andet synspunkt end jeres forældre om det, hvis I tænker, jeg vil gerne have nogen at snakke med jer om. Så vil man som udgangspunkt ikke starte med at snakke med sine forældre. Det vil jeg ikke selv, og det vil jeg nok stadig ikke. Jeg vil hellere søge råd hos en jeg kender, eller sådan noget, der har prøvet noget lignende. Og jeg har måske det perspektiv, som forældre måske ikke har. Et perspektiv, der gør, at I bare kan spørge, uden at følge truffet, og selvfølgelig, jeg kommer ikke til at nævne nogen navn i det, eller noget som helst. Og hvis I endelig vil gøre det, så vil jeg gerne bede jer om at stille spørgsmål til mig i min YouTube indbak i stedet for i kommentarfeltet. Fordi så modtager de seriøse henvendelser, og så kan I fortælle lige præcis, hvad I gerne vil have. Og I kan fortælle det privat. Jeg vil ikke udgive nogen YouTube-navn eller andre navn, der forekommer i historien. Så på den måde bliver I holdt anonym og får svar på jeres spørgsmål anyway. På den måde bliver I ikke udsat for offentlig ydmygelse eller et eller andet, hvis det er noget pinligt. Og så tænker jeg, så kan jeg lave videoer over det, hvor jeg sådan giver en vejledning til, hvordan man kommer over de ting. Eller noget andet for den sags skyld.
Jeg ved ikke, om det er noget, folk vil være interesseret i. Hvis det er noget, I er interesseret i, så smid en kommentar ned i feltet om, at det lyder spændende. Det skal du da helt sikkert gøre. Hvis ikke, så skriv, at det er bare plat. Eller et eller andet. Og så selvfølgelig, for dem her, der har nogle spørgsmål i, faktisk gerne vil stille, og gerne vil have svar på fra en anden synspunkt, som muligvis ikke jeres forældre, eller jeres bedste ven, eller veninde, eller hvad fanden ved jeg. Så skriv spørgsmålet til mig i detaljer i en indbakbesked her på YouTube. Eller eventuelt på Facebook, der vil jeg også kigge på det. Så det er en lille idé, jeg ved ikke hvad I siger. Husk at skrive, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet. Og så vil jeg sige, indtil vi ses i næste video, gutter. Så må I have det godt. Hej.